Jeg har allerede lavet en video om, at jo, at Albert er død. Men jeg synes, vi skal snakke lidt mere om det. Og jeg synes, vi skal lave en hel masse. Jeg synes, at vi skal lade Albert hvile i fred. Og takke ham for alt det, han har lavet af videoer til os andre. Han har underholdt os. Han har fået os til at grine. Han har fået os til at blive helt i godt humør nogle gange. Så jeg synes, at vi skal give Albert et stort tak. Det synes jeg, vi skal give ham. Albert, hvil i fred. Vi ønsker, du stadig levede, så du kunne lave mere YouTube til os. Fordi vi synes, du lavede rigtig godt indhold til din main kanal. Like lige den her video, hvis I også synes, Albert lavede noget godt indhold. Hvis I også synes, at han skal hvile i fred. Så Albert, tak for alt, du har lavet til os.